opleve at lave film og sådan noget, og det har egentlig altid været lidt min drøm. Fornøjelse. Det var virkelig godt. Hvornår kommer turen? Skal de hoppe ind og se den? Ja. Jeg siger, at jeg er meget imponeret over, hvor dygtig en skuespiller du var. Albert, jeg er fandme stolt. Det var godt gået. Fedt, men jeg er så stolt af dig. Stolt af dig, Albert. Det var virkelig flot. Mit ham her, number fucking one i Danmark. Og der vil jeg sige, hvis jeg var 13 år, så synes jeg, det er verdens bedste film. Jeg siger, at jeg fældede en tår. Hej, velkommen til den her video. I dag det bliver noget af det mest sindssyge, jeg nogensinde kommer til at lave. Eller har lavet. Jeg har som sagt lavet en film, Team Albert, som vi holder gala premiere på i aften. Jeg starter allerede vlog nu. Jeg laver en vlog, filmer det hele mega, mega nice. Og det er simpelthen, det er lige her i Imperial. Imperial København, I kan se, jeg er her allerede. Hold nu kæft for fedt, mand. Og det regner en lille smule, det håber jeg stopper. Men det skal det nok. Kan du se, hvem det er? Dejligt. Ej, jeg laver sjov. Det er bare sjovt at drille folk. Nå, hvem er det? Nå, det er mig. Rød løber livestream. Rød løber klokken 18. Kommer du? Nej, okay. Hun kommer ikke. Det bliver helt crazy aften. Hej, Alban. Klaus, hvor fanden? Filmen er klar til dig, det hele. Hvad så, Klaus? Går det godt med dig? Så er vi klar, Klaus. Jeg gik sgu i gang med et interview og fandt ud af, smadrer jeg nu alt. Det er TV2 Nyhederne. Ja. Du er godt, du ikke lavede toilettingen der, ikke? Det er simpelthen her, der kommer til at være rød løber i aften. Der er billeder af mig her. Jeg tror, der kommer til at være rød løber her. Det her, som sagt, det er mega stort for mig. Vi laver min egen film, eller den er blevet lavet. Og jeg håber, I hopper ind og ser den. I kan se den fra 4. oktober, og det bliver sindssygt. Altså, jeg har aldrig nogensinde glædet mig til noget så meget i mit liv. Og jeg håber, I vil tage så godt imod den. Det er første gang, jeg laver film med skuespiller og sådan noget der, så det er sindssygt. Det er sindssygt. Det er fuldkommen sindssygt. Jeg glæder mig så meget til aften. Der kommer så mange kendte. Jeg har inviteret alle YouTube-venner, musikere, mine forældre kommer. Altså, det bliver virkelig en stor dag, og alle skal se filmen. Så er det her, så kommer der til at være lidt... Hvis jeg regner i gang med noget TV2 derovre. Kommer TV2 Nyhederne i aften? Vi hænger her. Er der nok popcorn til alle? Ja, jeg tror, jeg er alle på popcorn. Hold da kæft, mand. Så slå af, der er popcorn. Hvad synes du om, var det en god film, Team Albert? Skidegod. Var det det? Ja, den var virkelig god. I kunne lide den? Ja, ja. Det kan du godt. Nå, er det Team Albert? Nej, det var ikke det, vi så. Det er simpelthen lige herude, den røde løber kommer til at være. Det er herude, der kommer røde løber. Nogle lysting her. De er faktisk ved at folde den røde løber ud her. Jeg håber, at regnen stopper. Skal I have en hånd eller ej? Skal I op og se Team Albert nu? Nej. Bliver det godt? Det bliver rigtig godt. Det bliver det største nogensinde. Kom her, Rainer. Ja. Kæmpe stort Oscar. Go home. Ja, jeg tror, vi den vinder en Oscar. Jeg har fået den for en Oscar. Ej, det bliver helt seriøst noget af det vildeste, jeg nogensinde oplevede. Det, jeg allermest seriøst for, det er at vise den til mine forældre. Det bliver... Jeg håber, jeg gør stolthed ud, mor og far. For det er fandme, altså, det er det her, jeg vil. Og nu laver jeg film, og jeg håber, I kan lide det. Jeg tror det ikke, men hvis min far græder, så klarer jeg den. Så er det sindssygt. Er det henne? Det er det, kommer til at være. Er det Star Wars, der kører, Klaus? Vi stopper nu, og så filmer vi senere, fordi vi ser det spændende. Så vi ses senere. Hey! Nu har jeg en lille bitte smule travlt, fordi at jeg skal klæde op. Kan lige skifte til det røde jakkesæt? Tro det. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver en lille bitte smule nervøs nu. Afsted, så er der lige om lidt. Og det bliver dejligt. Jamen, jeg glæder mig virkelig meget til at se folk. Det er en virkelig stor aften. Det her, det er sgu bare ærlighed, og det bliver kæmpestort for mig. Og det er fucking sindssygt, at jeg fatter det slet ikke, men nice. Vi ses om lidt. Det bliver det største ever. Hold nu kæft. Så er han kommet, og vi skal køre i de her limoer. Vi skal lige ned og mødes på hotellet. Det bliver grineren. Er vi klar, eller hvad? Vi er så klar. Skal du også køre i limo, eller hvad? Ja, vi har to. Altså, det er dine limomænd. I historien, altså, vi laver som om, at jeg ikke når at dukke op. Der ringer bro og skaffer nogle limoer. Det har han gjort der. Genial, bro. Hej, hej. Er vi klar med hvad? Ja, ja. Klar til at se filmen. Simpelthen så spændende. Jeg skal jo med i toerne, ikke? Jamen, det er det, vi snakker om. Ja, hvis jeg skal være skurken, ikke? Kom, hvis du vil. Ja, ja. Vil du det? Ja, ja. En aftale. Hej, Morten. Albert. Hvad så, er du klar til at se din film, eller hvad? Ja, du er med i den morgen, jo. Ja, jeg er med, og prøv at høre. Det er det bedste klip af mig. Jeg håber ikke, jeg har klippet mig ud. Hej, bro. Hvad så, hvad laver du? Er I bare på restaurant, eller hvad laver I? Nej, vi skal ind og se Batman. Nu? Tid, hvad tid skal I ind og se den? Ja, kvart over. Ja, Batman. Hej, så kan I gerne komme. Selvfølgelig. Er vi klar, Rasmus? Og dag, min lille søn. Hej. Drengene, er I klar, hva'? Hvad så, mand? Er du klar, eller hvad? Daniel, han kom jo sgu med som min plads one. Min date har lige aflyst. Date med, eller? Jeg skulle sgu have en lille lady med. Men hun aflyser sgu. Nej. Jo. Hun aflyser sgu lige her 10 minutter siden. Er det din plads one, du? Hvad? Hvad? Kender vi dig? Nej. Er du klar til at se filmen, Pimmel? Jeg er virkelig spændt. Jeg tror, det bliver sindssygt. Jeg tror faktisk, det bliver ret historisk. Når vi bliver vok, tænker vi. Ja, ja, det var da vi var unge, der var den kult film. Team Albert. Pøbe. Jeg er nødt til at vlogge, så der kommer en vlog ud af det her. Jeg glæder mig til at se filmen. Det er rigtig sjovt, og jeg ved, om de har klippet mig ud. Det bliver spændende. Skål. Jeg boede der ikke til klokken 5 i går sammen med dagen. Hvad fanden laver du med? Nu er jeg i gang igen, så det... Hej, Pia. Og Stjernen. Hej. Arbejde. Ja. Jeg ville hen og sige hej til dig lige før, men så gik du bare væk. Skal vi kysse igen? Jeg har ikke lyst til at... Hvorfor var det i kysset? Christian, han gik lige på så mok og kysse mig. Han er gået og taget lidt på mig på numse. Tænker jeg, vil det være skide værd med. Der er ikke så meget at gøre. Ja, du får ikke... Dig og Reiner. Lykke med filmen i øvrigt. Vi skal til TV2 News nu. Jeg har lige stået og skiftet en bil. Au. Velkommen, det er jo en stor aften, fordi nu kobler vi YouTube med film, og det tror jeg på er fremtiden. Det skal jo gøres med maner. Kører jeg i limo, TV-aviserne live på, og det er en fornøjelse. Gå med ud, du er færdig. Daddy, han skal lige TV2 News, ikke? Er det et ord, jeg skal sige? Fisk. Albert, jeg spørger dig først. Det er klar til TV2 News.
på hotellet ved siden af. Jeg ved det ikke, altså jeg har aldrig lavet film før, og det hele er nyt for mig, og det er min første film. Har du lige været på TV igen, eller hvad? Hvorfor var du ikke med i live-fjernsyn? Ja, hvad fanden var jeg ikke det? Hej så. Er I klar til den røde løber? Ja. Hvad med dig, Pete? Er du klar? Ja. Kan du huske vores håndtegn? Hvad sådan her? Der, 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 der. Fedt, mand. Pete, når kommer, det er mega nice. Jeg er glad for, at du gør at komme. Vi inviterer Pete med i galaen. Skal vi på rød løber? Glæder du til det? Ja. Glæder jeg meget. Ja. Du har været købe jakse, eller hvad? Ja. Hvor meget glæder jeg til at se den? Vi glæder os fucking meget. Det bliver nice. Er du klar, Julia? Yes. Jeg glæder mig til at se, hvad du har brugt dig ud i. Jamen, jeg er også meget, meget spændt. Kom her, Max. Hvad så, mand? I er blevet hentet, eller hvad? Vi er blevet hentet i Vojens limo. Altså, er I blevet hentet i limo? Yes, selvfølgelig er vi der. VIP-bil. Glæder du til at se filmen, Naja? Ja. Skal du være skuespiller i toren? Ja. Kun vælge mellem dig eller Naja. En af jer, der får den. Jeg synes, at I skal vælge mig. Jeg synes, I skal vælge mig. Jeg er Max klar. Hvad sker der, Frederik? Jamen, vi bliver ind i limo til Batman. Har ingen årsag. Hvad så? Vi piger med. Hvad vil du sige til folk derude med filmen, Frederik? Jeg vil sige, at I skal glæde jer. Det er blevet en skidegod film. Og det er en rigtig film, ja, ikke? Det er en rigtig film. Det er ikke nogen dokumentar eller noget. Det er mega, mega godt. Det er rigtig godt, at I godt glæder. Så I skal op ind og se den. Og Albert er pissegod. Tak, Frederik. Hej, Oscar. Hej. Det er jo dem, der har lavet Arne og Kranalarm. Hej, Pia. Hej, Alma. Så sidder vi på livestream. Er det livestream? Det er livestream. Det er mig til. Jamen, det er lidt underligt. Det forstår vi heller ikke helt. Helt limoen, mand. Vi laver sådan noget, hvor vi sender over noget, vi har filmet forarbejde, hvor det skal virke som om, det er live. Er det limo time, eller hvad? Ja, da. Så er det limo, boys. Nå, der sidder en. Kommer her. Så er der limo. Billed op, mand. Hvem er det der? Det er Filavsen, tror jeg. Filavsen også derinde. Alle er herinde. Limoen ser cool ud. Folk, de har altid sagt, at jeg danser helt elendigt. Jeg danser rigtig godt i filmen, jeg synes, at det fortjener noget mere opmærksomhed i filmen. Laver du en sang, der hedder Morten Dans? Ja, det gør jeg ikke. Folk, de har altid sagt, er vi klar? Ja, den når vi danser med mig. Kan I et billede, eller hvad? Ja! Fedt, mand. Tak for billedet. Er vi klar, eller hvad? Perfekt. Ja, det må du. Vi har lige 5 minutter endnu. Kan du også få et billede? Det må du da godt. Skal I ind og se film i biografen? Ja, vi skal. Hvem er jeres yndlingsskuespiller? Det du har lagt på din Instagram, det er os. Jeg står og holder dit billede. Er det dig, der holder på mig? Hun græder, fordi hun rører mig et mærkeligt sted. Hej, Alma. Er vi klar eller hvad? Vi er så klar. Hej. Markus? Ja? Er det din far derovre? Ja, det er min far. Står han og creeper derovre? Til... Ja, det er lige bestemt. Du står creeper herovre, eller hvad? Ja. Har du ikke billet, eller hvad? Nej, jeg har ikke nogen billet, tror jeg. Hvorfor fanden har du ikke givet din far en billet? Står creeper derovre, han siger... Siger han, ikke har en billet? Jeg ved ikke, hvorfor han har taget den med. Det ved jeg altså ikke. Hej, hej, yes. For helvede da, hvad sker her? Vi godt kan lide, at man... Tusind tak. Perfekt. Det er ikke det regner med. Prøv at det er en skidegod film. Jeg skal sætte og se den. Det er godt biografvær jo, Albert. Hej. Goddag, Markus. Goddag. Jeg har inviteret Pippi. Kom her. Åh, godt at se dig, mand. Hvad synes du om Albert? Han er sej. Hvorfor er han så sej? Fordi han laver gode videoer. Hvad synes du om hans sang egentlig? Hej Uffe. Hej Albert. Er du klar til at se min nye film? Er du sindssyg, mand? Er vi klar, Texas? Er du klar, Texas? Selvfølgelig er vi klar. Hold kæft, mand. Vi har hørt, at den er pisse sjov. Hvor der nogen, der vi kender nogen, der har set forpå mere. Mm. Jamen, det er den, mand. Det, ja. Bliver grinerne nice. Ja, det gør det kraftigt. Er der gratis popcorn? Fedt er jeg. Hvad så, Victor, mand? Er du klar? Jeg tror, vi har alle sammen samlet nu, når vi skal fortælle om det. Hej. Aftens hovedperson. Hvordan føles det at gå til på den røde løber til sin egen filmpremiere? Det er meget mærkeligt. Jeg glæder mig. Står lige med se og hører. Må jeg lige være fedt? Hej, Daddy. Hej. Hvad så? Hvad hedder det? Vi skal også have taget et familiebillede. Skal vi ikke det? Hej, Albert. Hvad så, Movistar? Er vi klar? Er klar til at se filmen? Ja. Nu samtidig med, at du får taget billedet. Skal vi møde min far, Regner? Ja, vi har det. Ja, vi snakkede, og... Hvad sker der nu, Regner? Det er holdbilledet. Ja. Vi står lige også lidt videre her. Det er hele tiden, mand. Kan I se en røde løber her? Hvad siger du, Daddy? Jamen, det er skide godt. Albert, jeg håber, jeg får en større rolle i film nummer 2. Hvad siger du, mand? Det er skide godt. Blockbuster! Blockbuster er den der videobutik, er det ikke? Det var det. Hej, Albert. Hej, tak for sidst. Skal du se filmen? Det er meget... Det er stresset, men det er nice, når vi filmer sådan noget. Det var lige lidt overvældende. Jeg har så ikke noget at sige hej til nogle mennesker, men sådan er det. Hej, hej, er vi klar? Du sidder herovre i midten. Kæmpe mig. Hej, hej. Hej, Pia. Vi glæder os. Ja, vi glæder os. Hej, Albert. Er det mælkedrengene? Jeg troede, I sagde, I skulle blive væk, jo. Hej, Albert. Hej, Albert. Vi håber, at I kan lide den og sådan noget. Det regner vi da stærkt med. Hej, Pia, er vi klar?
Ja. Har du fået popcorn? Ja. Det er klart at være, drenge! Hvorfor har I fået alle de sygepladser? Det er luksuspladser, vi har fået. Gud, er du klar til at se filmen? Hvad er det for nogle pladser, vi har fået? Jeg skal da forrest. Hvorfor sidder vi ikke forrest, Albert? Fordi du er skurken jo. Altså, du skal jo... Har din far creepet sig ind, eller hvad? Men han har åbenbart fået smuglet sig ind alligevel. Jeg ved det ikke. Han siger, at han har mig som kontakt. Hvad fanden laver de, Jess? Jeg sagde, at jeg kendte dig. Ja, jeg tror, der ikke var. Hej, Mia. Hvad siger du, Svein? Sidder du lige der? Ja. Så er det selvfølgelig også meget, meget ved. Jamen, der er kun én person i verden, der kan præsentere denne her film. Albert Dyrlund! Albert! Jeg skal præsentere filmen, fordi det er som sagt min film. Jeg vil bare sige tusind tak til alle jer dejlige mennesker, der kom i dag. Jeg kan se mange bekendte og dejlige mennesker, og det er mega, mega fedt, at I gider at komme her og støtte og vise interesse for min film. Fordi som sagt, jeg har ikke lavet film før. Det her det er også bare så sindssygt vildt for mig at få lov til at opleve og lave film og sådan noget. Og det har egentlig altid været lidt min drøm. Det er helt sikkert, at I skal stå her, og det får lov til at gå i opfyldelse. I er i hvert fald med til, så det vil jeg gerne sige mange gange tak for. Er I klar til at se film? Det er god. Hvad så, Mælkevejen? Er I derude? Er I klar til at møde verdens mest berømte mand? Giv den op for Albert! Godt, jeg skal lide det. Ja, det er rigtig godt. Kumbo! Tak, det er jeg rigtig glad for. Tak for det, Pia. Albert, man kan lige holde for et billede. Albert, du må lige gerne få et billede. Godt, tillykke med det. Jo, det var fedt, mand. Ja, det gjorde det, men det var fedt. Du kunne lide det, ja, det kunne jeg simpelthen. Jeg kunne lide dig. Jeg er jo ikke så meget på YouTube. Jeg er jo mere på film, og der er du altså. Kunne lide det, Maxe? Det var en fornøjelse. Det var virkelig godt. Synes det? Ja. Det var virkelig rigtig, rigtig godt. Sådan. Hvornår kommer toren? Hej. Hvad så, min ven? Det var da fedt. Hvad synes du om den, Pil, hvis du skal sige noget til folk derude? Skal de hoppe ind og se den? Ja, ja, de skal hoppe ind. 3.000. Du giver den 3.000. Tillykke med det, mand. Jeg troede, der var noget lort, og jeg var så positivt overrasket. Det var rigtig fedt. Tak. Må jeg få et billede af den? Kunne du lide den? Det var en. Hvor mange stjerner vil du give den? Jeg vil give den 4. Jeg giver en 5 så. Nej, det var en rigtig fin film. Det kunne lige så godt være Anja Victor med noget YouTube indover, og der var mange. Jeg grinede faktisk rigtig mange steder. God film, Albert. Hvad siger I, drenge? Kunne du lide den? Ja, det var mega lækkert. God film, Albert. Kan du til dig? Hvor mange stjerner giver I den? Fra 0 til 6, eller hvad? 0. Så får den 7. Albert, jeg giver dig 6 for det. Smutter I? Ja. Vi ses, Pete. Skal vi det? Det var så super fed en film. Giv lige 5. Vi ses, Pete. Det er min onkel, det her. Det er Jesper Dyrlund. Kunne du lide den, Jesper? Så fedt. 10 stjerner. Tillykke med det. Det var skide godt. Kunne du lide den? Ja, det var mega så. God film. Kunne du lide den? For hjertet, virkelig god film. Tak for det, mand. Tillykke med dig. Hvad siger du, Fred? Jeg siger, jeg har kæft noget lort, men du kom ikke. Ej, det var fedt. Det var fedt. I ville hellere næsten. Jamen, jeg troede, jeg skulle se Batman. Det er det, der er så vildt, men så ser jeg din. Så er jeg godt at se på den store skærm. Siger du, Maria? Jeg siger, at jeg er meget imponeret over, hvor dygtig en skuespiller du var. Tak for det. Hvad siger du, Morten? Albert, jeg er fandme stolt. Det var godt gået. Du kunne lide det? Jeg kunne rigtig godt lide det. 5 ud af 5. Siger du? Det var mega fedt, man. Jeg er så stolt af dig. Mener du det, Tony? Jeg er mega stolt af dig. Men vidste du godt, at vi har skrevet mit navn forkert i rulleteksten? Og så Anton Cornelius Bak. Nej. Jo. Albert, det var virkelig god, faktisk, mand. Det var fandme godt. Kunne du lide den film? Du var så god. Jeg er så stolt af dig, Albert. Det var virkelig flot. Mener du? Det var virkelig flot. Tak for det fint. Hold kæft for det. Du har fucking gjort det, mand. Tillykke med det. Ham her, number fucking one i Danmark. Ah! Kunne I lide filmen? Ja! Altså, tillykke med den! Tillykke med det! Jeg har respekt for dig. Hatten af. Hvor mange stjerner giver du den, Rasmus? Jamen altså, nu må du ikke misforstå mig. Nu er jeg nødt til at have børneøjnene på. Og der vil jeg sige, hvis jeg var 13 år, så synes jeg, det er verdens bedste film. Den skal du have. Og tillykke du er 13 år jo. Du er 13 år. Jeg er jo 13 år. Du synes, det er verdens bedste. Men se, jeg er lidt... Hvor...
Jeg siger, at jeg fældede en tår i den scene, hvor du siger til... jeg tror ikke på, det var din far, men moren var god nok, at du siger, at nu bliver jeg nødt til at skride for det her. Du har fuldstændig samme oplevelse som med mig. Det er godt, man. Konge, tak for oplevelsen. Hvad siger du? Altså, jeg synes faktisk, det var ret uvirkeligt på sådan en fed måde. Det var sgu sindssygt at sidde og se. Der hvor du lavede det der Albert-danse-scene der, der gik det op for mig, hvor stort del det var. Albert, er det her, man får øl? Fuldstændig. Altså, det er sindssygt sjovt og meget, meget sjovere, end jeg havde forventet. Mega god joke og syg klimaks og... Altså, der var fandme, det var gennemført. Det var virkelig gennemført. Jeg synes også, det var god, Albert. Din film er ordentligt cheesy og mega god. Du er god. Du spiller godt. Ja, du er faktisk voldsyg til at spille. Altså, du er virkelig god til at spille. Fandme få noget følelse frem i det der ansigt der. Nutidens Dirk. Var så god. Jeg så græd små stolthedstårer. Græd du? Jeg synes, du var så sej. Tak, Julia. Meget stolt af dig. Mange tak. Hvor mange stjerner giver du? 8 milliarder. Jeg er meget glad. Jeg synes, den var så god. Så får den 8. Maja, hvad synes du? Det var en mega god film. Hvor mange stjerner giver du? Op til 6. 6. Mega god film. Seriøst. Vi er stolte af dig, Albert. Vi overvejer adoption. Altså. Drengen er kommet. Boy, mine venner, vi får en hotdog. Der er Albert dans. Alle er glade. Det er nice. Så er vi her. Og vi er ved at slutte for i dag. Det har været en sit job. Boys, hvad så? Hvad synes jeg? Var det fedt? Godt, Albert, mand. Skal folk komme ind og se den? Ja, kom ind og se den. Den er fucking fed. Kan de komme ind og se den sammen med dig? Det kan de. Skriv på Facebook. Er ikke noget med, at du allerede er blevet nomineret for en Oscar? Jeg er så stolt. Jeg synes, den var god. Hey, jeg vil bare sige tusind tak. Jeg er så ubeskriveligt glad for al den respons, vi har fået på film. Jeg kan ikke snakke. Jeg er så glad for al den respons, vi har fået på filmen, og alle de søde ting, I har sagt, både YouTuberne, fans. Jeg er uendelig glad. Det her, det er noget af det største, der nogensinde er sket for mig. Og det er virkelig, virkelig uvirkeligt. Og det lød mærkeligt, men øj, hvor er jeg glad, mand. Og jeg vil bare sige tusind tak til Reiner for, det her kan ske. Og så håber I tager ind og ser filmen, og fortæller om den til jeres venner. Giver den al den kærlighed, den på, og hoppe ind og købe billetter. Og så bliver jeg glad. Og vi kommer også på tur. Jeg skriver ned i beskrivelsen. Jeg vil bare sige tak. Og hvor er I søde. Jeg kan slet ikke fatte det, mand. Ja. Mange tak. Og så gå ind og se den. Så kan det være, vi laver en tur. Det vil jeg sygt gerne. Og tak til alle, der har roset med skuespillet. Jeg er så glad. Vi ses. Hej.